Navn er Silja Lind, og jeg er uddannet grafisk fortæller fra The Animation Workshop i Viborg. Og jeg har primært altid arbejdet analog, men nu har jeg så fået sådan en her, en iPad. Så nu skal jeg til at lære at bruge den. Jeg er blevet undervist af Martin Sils, og han har været en fantastisk lærer. Og det har simpelthen gået så stærkt, det har været et lynkursus. iPad'en og den nye viden skal Silla bruge, når hun skal animere ud af hjemmes nye tegnefilm. Det er meningen, at den første tegneserie, jeg skal lave, handler om et hittebarn, som kommer fra nogle forfærdelige kår og har haft en rigtig hård start på livet, og hvordan det er at vokse op, når man mere eller mindre er blevet kasseret fra start. Glæder jeg til at se den rørende tegnefilm her på Ude af Hjemme.